Jeg rækker mig på tåen og holder på mit vær. Nogle gange som korleder, så har man lidt fornemmelsen af, at korsangerne ikke altid kigger på en. Og en lille øvelse, som kan være med til at forbedre det, det er at gøre opmærksom på, at man skal klappe samtidig. Så hvis jeg gør sådan her, så siger mine korsangere. Og der kan godt lige gå et par gange, før korsangerne finder ud af, at det er det, de skal. Men når de er blevet rigtig gode til at klappe samtidig med korlederen, så kan man eventuelt spice det lidt op ved at gøre noget andet med hænderne. For eksempel. Det hele handler egentlig om, at det er kongens efterfølger. Man spejler altid korlederen.